Det var med en vis betænkelighed, at vi besluttede os for at få fældet disse to 20 meter høje grantræer. Før det første træ kan fældes, skal de nederste grene fjernes, således at træet kan lægges præcis der, hvor det ikke ødelægger noget. Træ nummer to er ikke så nemt som det første. Træet skal skilles ad, og de mest flyvske dele skal hejses ned. Nej, der kan ikke være mere på jorden, før det første bliver fjernet. Og det er den gule Sherpa Goti. Ud på fortovet. Og så skal der ryddes op. Alt fra de to træer skal væk, ned til den sidste grankogle. Man kan godt se, at græsplænen er blevet brugt, men så slemt er det nu heller ikke. En skålfuld jord eller to, samt en pose græsfrø til foråret, så bliver det nok god igen. Og nu med sol på. Men det på fortovet skal jo også fjernes, så fortovet kan blive til fortovet igen. Ja, så nænsomt kan det gøres, når man skal have fjernet et par høje træer.